Så er vi endnu en gang taget på tur, og vi er taget til et Nellemann Leasing arrangement. Og igen i år, der er vi altså taget til Golf Company Day i Københavns Golfklub, som ligger i den fantastiske Dyrehave nord for København. I dag, der synes jeg igen, han er stadig med ham der. Kasper, hvordan er det at arbejde hos Nellemann Leasing? Altså sådan en dag, nogle dage er jo hårdere end andre. Ja. I dag skal jeg jo være ude hele dagen, så jeg er rigtig træt i aften og har frisk luft. Ja. Fordi jeg skal dele øl ud og sandwich. Ja. Skal du selv have noget af det? Jeg skal køre, så jeg skal måske kun have 4 øl. Kasper, ved du godt, at din chef kommer til at se det her? Jeg har ikke noget. Han har jo selv sendt mig herude. Nå ja. Jeg må godt. Jeg har fået lov. Fair nok. Der er også Bailey i den her. I dag, der skal du endnu en gang mærke stemningen af, hvordan det er at være til et Nellemann Leasing arrangement. Du skal mærke stemningen af, hvordan det er at gå en dejlig runde golf i fantastisk vejr i Dyrehaven. Og så skal vi skal også snakke lidt om bilerne. Det er jo trods alt det, som vi laver. Så det bliver en god dag. For mig i hvert fald. Jeg håber også, at du, jeg håber, du mærker stemningen. Og nu mens der er lidt ro her i klubhuset, og alle er ude og gå en dejlig runde golf, så synes jeg lige, at vi skal tage et kig på de biler, vi nu engang har taget med. Her står altså 4 biler, og det er alle sammen biler, som vi har på lager hos Nellemann Leasing til omgående levering. Det er biler, som kan ses og prøvekøres i vores herlige afdeling. Den første bil, som vi har med, det er en Porsche Cayenne Turbo. Det er altså den med den 550 hestes V8-motor, en PDK-gearkasse og firehjulstræk i en lidt speciel farvekombination. Nemlig en denim blue metallak og en sort læderkabine og hvide bremsekaliber. Det er den nyeste udgave af Porsche Cayenne, og den har altså de her hvide bremsekaliber med helt blanke skiver. Jeg tror vist nok, det er fordi, de har en keramisk belægning, og det er det, der gør, at de er så blanke, at man nærmest kan spejle sig i dem. Hej, hej. Lad os tage et kig indenfor. Klassisk Porsche-kabine, og den her, den har selvfølgelig alle de rigtige knapper. Den nye kabine, hvor stort set alt herinde, det er touch med det, man kalder haptisk feedback. Og når det er en Porsche og til med en turbo, så står der selvfølgelig turbo i nakkestøtterne. En rigtig, rigtig fin familiebil, som i den nye silhuet her ser særdeles skarp ud, hvis jeg selv skulle sige det. Og nu er det jo 2022, så man kan jo ikke lave sådan et arrangement uden også at have en elbil med. Og elbilen, som vi har valgt at tage med, ja, det er en Polestar. En Polestar 2, for at være helt nøjagtig. Polestaren, den fås jo i lidt forskellige varianter, både i forhold til ydelse, men også i forhold til udstyr. Og det her, det er som sagt en Polestar 2. Det er et 77 kW batteri med den store hestekraftpakke, det vil sige over 400 hestekræfter. Og så er det også en performance variant. Og med performance varianten, der kommer de her Brembo bremser, opgraderede bremser, som gør, at bilen jo, ja, sjovt nok bremser lidt bedre. Og så har den også en Öhlins variabel undervogn, hvor du altså kan styre, hvor hård den her Polestar skal være i affjedringen manuelt. Herinde kommer performance til syne ved de her gule seler. Og ellers så er det bare klassisk, lækker, Volvo-inspireret kabine med selvfølgelig et dejligt glastag. En Polestar som den her, den har en super fin ladekurve. Den lader jo på 3 faser. Hvis du har en langsom lader, så lader den op til 150 kWh i timen på en hurtig lader. Og rækkevidden, ja, den er også godkendt. Den er op imod 400 km. Og hvad koster det så at køre Polestar, tænker du nok? Ja, det koster kun 2.095 kr. Om måneden plus moms. Det er meget bil for pengene. Og den næste bil, vi har med, jamen det er en sommerbil. Og en sommerbil, der ret hurtigt er gået hen og blevet sådan lidt en ny klassiker. Det er nemlig en C43 AMG. Og det betyder altså, at du har en 6-cylindret motor derude foran, der yder i den faceliftede version her
390 hestekræfter. Og dertil hører selvfølgelig en dejlig sekscylindret lyd. Den her, den er også rigtig veludstyret, og det afspejler prisen altså også. Den koster næsten 3 gange så meget om måneden at køre i som en Polestar. 6.095 kroner plus moms om måneden. Men jeg vil nu også våge den påstand at sige, at for en bilentusiast som mig, så får du her 3 gange så meget bil for pengene. Som sagt, så er den her også veludstyret. Det betyder blandt andet et burmeisteranlæg, som det ses herovre. Og selvfølgelig alle de der selvkørende funktioner, som en moderne bil nu engang skal have. Herinde kan du se, at det er den faceliftede ved at kigge på den skærm, der er lige her. På den faceliftede version, der er det altså en lidt større skærm. Bagfra kommer det til syne, at det er den faceliftede version ved at kigge på de her 4 afgangsrør. Det ser godt ud. Og den næste bil, vi har med, det er en lidt anden skole. Det er også en sommerbil med plads til 4 personer, men det er ikke en moderne sommerbil, som den her C43 MG er. Nej, det er en Aston Martin DB7, altså forgængeren til DB9'eren. Bilen her, den er fra år 2003, og DB7'eren er i virkeligheden en ret sådan normal Aston Martin, der har produceret ca. 7.000 DB7'ere på verdensplan. Men den her specifikke DB7'er, den er altså lidt speciel, og det er den blandt andet, fordi det er en Volante, du kan tage taget af, og så er det fordi, at den har en ret fed sådan farvekombination i forhold til lakeringen og læderkabinen. Og farvekombinationen med den her Onyx Black lakering og så det her charcoal interiør, det gør altså den her bil ret specielt. Efter sigende, så skulle der kun være produceret 27 biler på verdensplan med lige netop den her farvekombination. Motoren, der ligger ude under den lange motorhjelm der, det er en 6 liters V12 sugemotor, der yder 420 hestekræfter. I dagens Danmark, årstallet 2022, der er 420 hestekræfter måske ikke så imponerende. Men en relativ lav vægt kombineret med en dejlig og fast manuel gearkasse giver altså rimelig meget køreglæde i sådan en lidt ældre, meget, meget smuk Aston Martin her. En ting, som du lige skal være lidt ops på, når du går din runde golf her i Dyrehaven, det er altså lige at kigge ned en gang imellem, fordi de der rådyr og dårdyr, naturen går sin gang, ikke? Så man skal passe på sine sko. Lad os se, om vi kan finde Kasper Filtenborg Juhl. Han er vist nok stillet op ved servicestationen. Moving on. Hej Kasper. Vi skal være stille. Du er jo leasingkonsulent hos Nellemann Leasing. Du sælger biler til hverdag. Jeg sælger gode oplevelser. Gode oplevelser. Ja, prøv at dreje rundt. Men i den forbindelse så vil jeg godt høre dig, hvordan er det at være på arbejde i dag? Det er hårdt. Er det hårdt? Ja. Du ser presset ud? Ja, det er meget varmt. Solen er lige der. Ja, så du står simpelthen og... Jeg står og sveder. Og du står ved servicevognen? Jeg står ved servicevognen, og så vil jeg... til at sige øl, vin og vand. Hvor meget ved du om golf? Ingenting. Der var en før, der sagde, at han kiggede på mig og grinede, så siger han, jeg slog ikke engang en dame-tee før. Og så grinede jeg jo mere, så sagde jeg, jeg kan mærke, hvad det er. Jeg ved vildt ingenting om golf. Jamen, det gør jeg jo heller ikke. Vi ved det her, vi skal være stille, ikke? Jo. Ja. Hej. Jeg tænker, jeg skal høre dig om, Kasper. Der er jo sket noget stort i dag. Du fik jo lov at køre den der, ikke? Jo. Hvordan er det? Kører den godt? Det var vildt fedt. Jeg har kørt Polestar, så det er jo lidt det samme. Ja, hej. One pedal er ikke så vildt i altså styretøjet. Det er lidt slamt. Ja. Hvad er det for en? Hvad er det for en? Det er en Cushman Hauler Pro. Okay. Det er jo den store model med nedfældig bagklap, ikke? Godt nok en etaksle, ikke? Men den er jo fint til de her omgivelser. Fedt. Jamen, jeg er glad for at høre, at du har det godt, Kasper.
Hej Kasper. Netop og leasing, det er også. Det er, jeg er kun en lille del af det. Jeg har en god kollega, og jeg mødte Kasper op i forsyningsvognen. Men egentlig så vil jeg, og så det skal du sige lidt højere. Så på en første plads i dag med 43 point har vi René Stisen. Og det var Nennemann Leasing Golf Company Day i samarbejde med Københavns Golfklub i Dyrehaven. Og det her, det var mit bud på at give dig et indblik i, hvad det er, du får, når du er kunde hos Nennemann Leasing. Vi er altså meget mere end blot et flexleasingselskab. Tak fordi, at du så med.